Første heat blev vundet. Motocrosskøreren Claus M. Nielsen, dansk mester i 125 kubikklassen. I dag var han favorit til en ny DM-titel i 250 kubik. Kim Alex Olsen her forrest var den eneste med chance for at snuppe titlen for næsen af Claus M. Nielsen. Men Kim Alex Olsen skulle så vinde begge afdelinger her på Nybølbanen ved Sønderborg. Men desværre for Olsen fra Farm, der kører med nummer 5 på cyklen, så var det Claus M. Nielsens dag. Han kører med nummer 2 og er forrest her. Nielsen fra Hadsund udstrålede autoritet og vilje her i starten af det 30 minutter lange heat. Kim Alex Olsen må i stedet slås med Mikkel Caprani. Han kører på cykel med nummer 14 om anden pladsen. Midt i heatet her så det ud som om de to kører på anden og tredje pladsen var ved at få kontakt. Men Claus M. Nielsen afviste og har her tid til at kigge sig tilbage og se, hvor langt der er ned til konkurrenterne. Claus M. Nielsen fortsatte i opvisningsstil og blev i dag den første danske motocrosskører nogensinde, der har vundet 2 klasser i den samme sæson. Meget flot kørt af Nielsen fra Hadsund. Og dermed blev han så dansk mester før den sidste afdeling, der blev kørt senere på eftermiddagen i Sønderborg. Tillykke, Claus. Det var en lille godt. Hvor skal de have? Ja, du kan jo nemt køre fra aftenen. Og mesterskabet var den 23-årige Claus M. Nielsens 6. i alt. Kim Alex Olsen blev nummer 2. Jeg har altid fået gode starter i Kiel her, og det er meget vigtigt, når man skal køre sådan noget indendørs her. Samtidig med, så er der kommet flere og flere danske tilskuere herned, og det er altså det giver en stemning, så den lige får en tand mere, når man holder ved starten. Også andre danskere presser sig på i det fine selskab i Kiel. Europamesteren i 125 kubik udendørs motocross Mikkel Caprani forsøgte sig på gulvet i Ostsee-Halle for 3. gang. Banen den er utrolig glat i forhold til, når man kører udendørs. Altså cyklen den skrider utrolig meget under en. Og det er en lidt anden teknik, som man kører, når man ser på cyklen. Så jeg prøver bare at kigge lidt på, hvad andre det gør, så gør jeg det bedste, jeg kan. Selvom Caprani lagde sig i hælen af den erfarne tysker Jochen Jasinski i sit første heat, måtte han sande, at en motocrossmaskine for ham er nemmere at styre i en murpøl på et cementgulv. Her mister europamesteren balancen og må så til, mens sidste års mester, Peter Kuchar fra Tjekkiet, benytter hans fejl til at komme foran. Men Caprani kommer op igen og sikrer sig her den vigtige 3. plads, som gav ham direkte adgang til den ene semifinale. De danske fans kunne også glæde sig over, at Claus M. Nielsen vandt sit indledende heat, og dermed var endnu en dansker gået videre til semifinalerne. Men der fik den suveræne dansker uventede problemer mod øjeblikkets bedste indendørskører, Mike Jones USA med nummer 3, og kører nummer 7, hollænderen Geert van der Doorn, som det lykkedes at holde Claus M. Nielsen bag sig ganske længe. Her er Claus M. imidlertid lige ved at komme udenom hollænderen, men denne spærrer uorienteret vejen til danskerens synlige irritation. Og det gør man ikke ustraffet mod en mand, som i årevis har fejret store triumfer i Ostsee-Halle. I næste sving giver han igen med samme mønt med denne mildt sagt ureglementerede forhjulstakning, som bringer ham op foran på 4. pladsen. Jeg måtte lige have ham ud af vejen, da jeg kom til ham. Og det er i orden at gøre det? Nej, det er godt nok ikke. Jeg fik lige en lille reprimande af dommeren, men jeg er nødt til at gøre et eller andet, når jeg skal frem. Og det ville Claus M. Nielsen i går aftes. Via opsamlingsheat nåede han som eneste danske finalen, og her kommer han godt fra start og sikrer sig en god udgangsposition før de 18 afgørende runder. Forholdsvis ukendte englænder Warren Edwards fører her an foran tyskeren Harald Ott og landsmanden Bert Eckenbach. Danskeren ligger sidst i førerfeltet, men her halvvejs inde i løbet lykkedes det Claus Manne at komme forbi Eckenbach. Mere blev det imidlertid ikke til. Warren Edwards vandt 3. afdeling af det tyske endemesterskab foran Harald Ott og Claus M. Nielsen, som jo måtte nøjes med 3. pladsen. Og 3. pladsen i går betød, at Claus M. rykkede fra 10. pladsen og frem til 5. pladsen i den samlede stilling. Sjørne skal vi have.